altså, det er fair nok, at vi ikke burde drikke det. Men nu når loven er sådan, at vi gør den mod, så kan vi godt se, at Torben er sådan. Kan du drikke mælk ordentligt? Ja. Kan vi sweet easy. Ej, skal vi ikke smøre den der banan ud i fjæset på dig? Jo! Fuck, det er en god idé! Okay, vi skal lige gøre grine med...